Det er en sang, jeg skrev til vores første Dalton-plade, men den kom ikke med, fordi Johnny forstod den ikke. Hold op med at skabe, der siger far til søn. Hvad fanden er meningen, knægt? Jeg var byens bedste bokser, inden du blev født, så tag lige og vis lidt respekt. Byens bedste bokser, hvor herre bevares. Vi er trætte af at høre, hvad du var. Du ligner, at du bagt franskbrød, som du sidder og hænger der. Tror du ikke, jeg ved, hvad for billeder mor gemmer af dig? Tal du i en ring. Hvordan du ligger og roder på kanvasen, mens folk står og griner rundt omkring. Det er almindeligt kendt blandt folk her i byen, når du endelig vandt var det held. Og jeg er rigtig, når mor siger, at du ikke var i stand til at binde din bokser, han skal se. Far læner sig frem og kigger på mor, der strikker og stiger på sit garn. Hvad er det nu for noget, I to og snakker, mens den anden en må tage sin tørn? Du skulle hellere fortælle ham, hvor håbløs du var, da vi to vi lærte hinanden at kende. Når du skulle slagte en gris, så skulle du først ud og brække dig, så det hvad hans mor var for en. Og kunne jeg tænke på, hvad jeg kunne have fået af gode patter og faster og kød. Men fanden tog ved mig, jeg fik ondt af med dig, så jeg tog dig af barmhjertighed. Forstår du, Knejt? Mor, hun var svag og psykisk. Det var nogen her fra sin far. Hun gik folk på nerven med sit vræleri. De kaldte hende for pylderkar. Mor holder masken, hendes øjne er blank, det er jul, og hun vil helst holde fred. Alligevel brænder der en djævel i hende, der må fyre trumfen af. Hvad øgenavn angår Knejten og hans skole, at han ikke er til at drive derhen. Ja, så skyldes det nok, de har givet ham en navn. Og det navn, det er taberens søn. Far mærker, hvordan det kribler i næsen. Han var ud af den her barak. Som en glu på savannen i hyenerens flok kan han mærke, det er nu han skal væk. Udenfor på terrassen er der nat, og det er koldt, og vi julebarar, og det er ham. Han har egentlig tænkt sig at holde sig ædru i år, men nu kan jeg være det samme. Han pisser i sneen uden at holde ved, og tænder en smøg imens, og kigger på haven via hækkens silhuet. Den her ved det verden er hans. For der har han knoklet lige siden her var 17, men nu takker verdens løn. Nu har han en Knejt, der ikke vil gå i skole, fordi de kalder ham for taberens søn. Der tændes lys i et vindue i boligkarren mod vest, et par gader herfra. Tænk sig at flytte ind i sådan nogle kasser, det er vel det, man har minker og undulater til. Han begynder at huske, at han selv voksede op, hvordan der var pylderøven nok. Hvad med en type som vejmandens Erik, der trods alt var det største pjok. Han var dum til at regne, han var dum til at skrive. I gymnastik, der var han bedst til at vrede. Men han var god til at sladre, så nu er han i Føtex, hvor han lurer på, om folk de vil stjæle. Og hvad med Jørgen, der ikke måtte bokse for hans mor, fordi hun synes, hans næse, den var så pæn. Man kan sige, at Jørgen han aldrig blev taber, fordi han ikke turde stikke snotten fra ham. Han kigger over skulderen ind til de andre for at sikre sig, at han ikke bliver set. Så dukker han og vugger og bukker for hug, som de hug, der engang sendte ham med. Jeg kunne tabte han det mere, end han vandt dengang, men herregud, det var jo ungdomspjat. En ting er sikkert, han gik aldrig baglæns, ligesom alle de andre skvær. Knejten er hans, og hun er også okay. I halvmørk er hun faktisk stadigvæk kø. Om lidt vil han ind, han skal lige ryge færdig, så vil han lade som ingenting. I morgen skal Knejten fanden rejse med i skole, og taberen går med ham derhen. Så Knejten kan se, det faktisk er helt okay. Og hvad han de kalder for taberens søn. Så Knejten kan se, det faktisk er helt okay. Og hvad han de kalder for taberens søn, ja.
skal I have.